går fra Nike til No Name. Altså, den generation jeg er, jeg gider at sige det, jeg er lige fyldt 40. Vi gik jo meget op i, da jeg blev færdig på universitetet, at så skulle jeg ind i en af de her store, blåstemplede virksomheder. Fordi at få den på mit CV, det ville betyde, at jeg var sikret arbejde forever. Det kunne være sådan nogle som Mærsk, at Møller osv. Den nye generation, de er så ligeglade med de her navne og mærker. Og det vil sige, at mange af de organisationer, som før havde et stærkt navn, ikke er i stand til at tiltrække på samme måde som tidligere. De vil have muligheder for mulighedernes skyld. Det er ikke sikkert, at de vil bruge det, men de vil have det. De vil arbejde sammen med Søren Ulle. Det vil sige, at de vil arbejde sammen med deres venner. Så derfor den her vennerekruttering, den er slet ikke så tosset. De vil arbejde sammen med dem, de trives godt med. Og det er jo også en trend i forhold til det her med, at man måske tager sit arbejdsliv lidt, eller sit privatliv med ind på arbejdspladsen og omvendt. Så er der denne her dualitet i det, at de på den ene side er meget solidariske, de er jo opdraget på grøn, rød og gul stue, og har arbejdet i projekter og projekter og projekter, og på den anden side en høj grad af individualisme. Identiteten hentes i høj grad i jobbet, hvor man måske tidligere, min generation, som jo rigtig godt kan lide huset mamma, og motivere sig ved, og fastholde sig ved, blandt andet, og også andre ting, så har det rigtig meget at sige for den her generation. Ikke bare, at der er jobindhold, og jobbet giver mening om mit eget personlige kompetenceprojekt, men at de kan committe sig til virksomhedens etik, den grønne profil, deres værdier, altså nogle helt andre ting, måske ikke min generation har valgt at have fokus på. Så er der det med loyalitet. Der er mange, der siger, at den generation er ikke særlig lojal. Nej, og vi er jo lidt særlig skyld i det, fordi den generation, der er nogle farve blevet skilt. Så er de flyttet et nyt sted hen. Og så er mor eller far flyttet sammen med en ny. Og de er måske også blevet skilt. Og så er man flyttet et nyt sted hen. Og så har man skiftet skole 2-3 gange. Og bedstemor og bedstefar også blevet skilt. Så det der med den der langvarige commitment, loyalitet over for hinanden, men den har de jo ikke oplevet. Så hvor skulle de have den fra? Jeg mener, loyalitet, det er en gensidig ting. Jeg mener, at det handler også om, at man som virksomhed er lojal for at skabe loyalitet med andre.